Anders Lund Madsen, født 15. oktober 1963, er uddannet journalist, men er mest kendt for sin medvirken i Cirkus Nemo med Søren Østergaard. De Sorte Spejdere med Anders Breinholt er som vært på det nye talkshow med Anders Lund Madsen. Sammen med sin bror Peter Lund Madsen har han optrådt med flere shows på Bellevue Teatret og i Bremen. Sammen har de skrevet teksten til den uhyre og succesfulde sang Avenyen, som indgik i et af deres shows fremført af Trine Dyrholm. De har også deltaget i quizprogrammet Hvem vil være millionær, hvor de to gange har vundet hovedpræmien på 1 million kroner.